Jeg blev bidt af FIFA i en meget ung alder. Da jeg startede med at spille FIFA i en alder af 2 år. Rimelig tidlig alder. Der var jeg faktisk 10 år. Og lige siden jeg har haft ejet hver eneste FIFA-version. Og jeg har spillet mod min storebror hver eneste gang. Men jeg blev sådan rigtig fanget af det. I FIFA 09 så var der noget, der blev afholdt, hvor det hed FIFA Interactive World Cup i Danmark. Hvor jeg endte med at vinde det var min første sådan turnering, hvor jeg endte med at vinde det danske kval. Historien bag mit kælenavn The Kid er faktisk en rigtig sjov historie. Det var til den turnering, der hedder FIWC 2010. Der var jeg 12 år gammel, og jeg sad og rev folk rundt 9-0. Ham, der faktisk endte med at vinde hele turneringen, Mathias Funder hedder han. Han tabte til mig i gruppespillet 7-1. Så var der nogle fans, der blev grebet af mig og syntes, jeg var virkelig sød. Og hvordan kunne jeg spille så godt, når jeg var så lille? Så skrev de nogle faner. The Kid kaldte de mig. Og dengang fik jeg navnet, og så er det bare fuldt med lige siden. En af mine venner så engang en OK-reklame i 7. klasse, hvor at det var basketball-OK-reklame, hvor at de kastede en basketball i en krog, men det er ikke en krog, så de brugte næsen som krog, og så var det en, der hed Niller, som var krog. Og siden næsen var helt formel, så var, vil han sige, Niller, du er nof. Og så gik en af mine venner rundt og sagde, Niller, du er nof hele tiden, og så er jeg blevet kaldt Niller lige siden. Min favoritspiller i FIFA er helt klart Cristiano Ronaldo. Jeg er en kæmpe Ronaldo-fan. Jeg har været fan af ham siden han spillede United. Og da han blev kastet over til Real Madrid, så fulgte jeg ikke engang United mere, så var jeg Real Madrid-fan. Min favoritspiller i FIFA det er Hullet, fordi han er så dominerende på banen. Han er uden tvivl den bedste overall-spiller på banen. Han kan forsvare, kan score mål, og han kan det hele. Min største kamp i FIFA, som jeg husker, er nok DM 2015, hvor jeg vinder Danmarksmesterskabet sammen med Mohamed Elbacher, som senere han blev verdensmester. En helt særlig oplevelse med FIFA, det er, at jeg vandt ESWC i Danmark, hvilket er den uofficielle danske VM-turnering. Og det var et helt rimelig stort øjeblik, da ingen forestillede, at jeg ville vinde turneringen.